Følg venligst disse instruktioner. Start med at ringe til Alex Snestorm og bestil 20 gram af det gode bob. Efter du har brugt hele din børneopsparing på bob, starter du med at legne en lille opvarmningssnit op til dig selv. Undskyld, sagde jeg opvarmningssnit. Tillad mig at gentage. Start med at tage en trakt til din næse og få et af dine gutter til at hælde halvdelen af kokainen ned i din næse. Det skulle være nok til at holde dig kørende i en times tid. Du vil nu om 10 minutters tid føle kokainen stimulere din hjerne og kønsorganer. Når du kommer godt i stemning, vil du begynde at trampe som en indavlet mongol. Bare rolig. Dette er en helt almindelig bivirkning. Efter du har sniffet resten af dit bob, ringer du til amfetamin Torben og beder ham om at komme med 15 gram amf. Få dem på klods. Det kan godt være, at du ikke kan betale ham tilbage, og han højst sandsynligt knuser dine knæskaller, men det er det værd. Nu fortsætter du ellers med at sniffe din hjerne ud resten af aftenen, indtil du ikke kan anerkende din egen eksistens. Snittefar ønsker jer alle en god nytår med masser af snitter og kællinger med lavt selvværd. Helt blæst på sådan.